Okay, nu jeg vil lige præsentere jer for After Effects. After Effects det er et program, det er mellem Photoshop og Premiere. Det er motion graphic, animation. Man kan også bruge det til at importere 3D, som I har prøvet før med nogle andre opgaver. Men den er meget baseret på, at hvad vi kan lave med sådan nogle forskellige ting. Jeg har nogle eksempler, som jeg vil vise jer, inden vi starter. Og det er lavet fra Photoshop, eller mener After Effects, ikke? Vi tager sådan en billedreklame. Og det, i den billedreklame, det er også det med, at de har også brugt nogle 3D-elementer. Så I kan se, hvad jeg mener med det, ikke? Det handler om at gøre det nemt. Få en hurtig indkøbsliste med tilbudsmatch. Med Bilkas nye app kan du hurtigt lave din indkøbsliste. Og det er sådan set, det er sådan noget de mest almindelige varer og husker, hvad du ofte køber. Og den viser dig, når dine varer er på tilbud. Og man kan også bruge 3D-elementer med familie og venner. Så kan man lave sådan en reklame, ligesom for eksempel Bilka har. I dit Bilka varehus. Og det er After Effects er også meget brugt i mange firmaer i Danmark. Eller i App Store. Som i fremtidsmæssigt, når I kommer og finder et job, så vil I 100% komme gennem det her After Effects. Den er et meget vigtigt program at have med at gøre, især inden for vores branche, inden for digital medie og animation. Ikke? Der er ikke så meget, der bruger Nuke. Nuke den er mere til 3D, lidt mere til, fordi Nuke den er mere til, den kan tåle det store, 3D-elementer. After Effects nogle gange så vil den crash, fordi den kan ikke klare det og sådan noget der, ikke? Men før Nuke den kom, så var der kun After Effects det brugt, ikke? Så den er stadigvæk super god, og lige så snart I begynder at arbejde med det, så vil I lære det og elske det. Så det kommer vi lige til igen. Så jeg viser jer også lige en anden video, hvor man kan se også, hvad kan man også lave. Det er sådan nogle ting, man kan lave i After Effects. Og det er med at bruge mange forskellige elementer. Og plugins. Den baserer meget på plugins After Effects. Og det er sådan set, det er det meste faktisk, der sker på tv, det er det, I ser. Og det er det, I vil komme og arbejde med rigtig meget med, ikke? Så det er nogle eksempler. Og man kan altid gå ind på YouTube, og så skrive logo-animation eller After Effects, så er der også masser af tutorials over After Effects. Det er et kæmpe stort program. Så viser jeg også det, for eksempel med TV2. Det kan I godt, det ser I hver dag. Det er også lavet i After Effects, og nu er det i 3D. Ja. Altså når vi kigger også hernede i bunden, det er også lavet i, altså når man er inde på tv og sådan noget, så er der altid noget, der hedder, real-time animation. Og det er sådan nogle specielle programmer, når man arbejder med, der har vi ikke lige undervisning indenfor. Men lige så snart man begynder at arbejde inden for tv-branchen, så vil man komme ind og lære alle de ting. Fordi når der sker noget her og nu, og ændrer teksten her og nu, så sker der på sådan nogle bestemte programmer. Men sådan for eksempel med animation, med logo op i venstre side, og alle de her ting, det foregår i After Effects, det er det gør det klar ved det. Men de har nogle programmer, som det sker her og nu, ikke? Så det var det. Og som sagt, After Effects er baseret meget på plugins. Der findes hav plugins i firmaer, der sælger de her forskellige plugins til After Effects. Og en af de bedste til at lave de her effekter og plugins, det er en firma, der hedder Video Copilot. Og det er sådan nogle, hvor de gør det lidt nemmere for os at arbejde med After Effects, hvor man simpel plugins, vi kan importere 3D, og vi kan lege med det, effekter, particles, lensfree, mange andre forskellige ting, man kan bruge det til, at man kan gøre tingene meget hurtigere, end man skal sidde og gøre det helt fra bunden af. Og det er sådan set, at gøre det helt fra bunden af, det er meget svært, fordi det er lidt mere programmering end for det, og scripting og sådan nogle ting.
Så det skal man, når man kommer med tiden og får man en årlig job, eller man er på, på praktikplads, så vil det være sikkert nogle af de her firmaer, de køber de her plugins, ikke? Og så kan de bruge det til deres reklame opgaver. Det er i hvert fald Video Copilot, det er god, og de har masser af tutorials ind. De kan fortælle jer alle mulige ting om, hvordan man arbejder med After Effects. De har også masser af gratis preset, man kan downloade, ikke? Og så man kan også bruge den til sine opgaver. Ikke? Så det var det lige en hurtig præsentation over, hvad man kan lave når man arbejder med After Effects. Når man starter After Effects, det er altid, man starter med, der kommer sådan en vindue op. Enten man kan slå den fra og sige, at man gider ikke have den hver gang, ikke? Eller man kan bare, op til sig selv. Men når man starter et nyt projekt, så går jeg bare ind, siger bare ny project, og så vil jeg bare give den et eller andet navn, som jeg vil altid godt. Det er en god råd altid, når man arbejder med After Effects, altid have den her, der hedder Ctrl S, Ctrl Save, every gang. Altså, hver gang I laver noget, I er glade for sådan noget, så er det altid godt at gemme det. Men hvis I vil lave en anden version af den reklame, I vil lave, eller den opgave, I vil lave, så gem det i forskellige versioner. Det vil være også super godt. Og udover det, når man også arbejder med After Effects, det er også meget vigtigt, alle elementer, I arbejder med, det skal ligge under et map. I må godt lægge dem forskelligt, men i det tilfælde, det sker, at I flytter en map væk, så kan After Effects ikke finde det. Det er lige nøjagtigt ligesom Photoshop, lige nøjagtigt ligesom InDesign, lige nøjagtigt ligesom alle Adobe-programmer. Også mig. Ikke? I det tilfælde, jeg bruger for nogle materialer, som I har bare kastet rundt i jeres skrivebord eller i jeres drive, ikke? Og det vil være en kæmpe stor problem. Så helst, når I arbejder med After Effects, have altid struktur over, hvordan man arbejder i After Effects, og give tingene en navn. Fordi i det tilfælde, du begynder at arbejde med en reklame, eller med en opgave, så kan du finde ud af det, hvad hedder tingene. Og det kan vi også begynde at lige snakke lidt om. Men jeg vil lige præsentere lidt mere om, hvordan After Effects er bygget. After Effects er bygget af oppe i toppen, med ligesom alle andre Adobe-programmer, med menu oppe i toppen, med forskellige funktioner. Og det vil komme stille og roligt igennem. Jeg vil ikke gå alle sammen igennem, fordi det er mange ting. Men her er der en menu, hvor der er både oppe i toppen, man kan bruge af det. Man kan også bruge af det noget her ved for eksempel ved projekt, hvor alle resource er der. Også hernede i denne bund, hvor alle vores timeline er der også med forskellige elementer og sådan noget der. Men med tiden så vil I stille og roligt at lære, hvordan man bruger de her ting. Vi har heroppe i toppen Selection Tool, Move Tool, og så Zoom, og så rotation, kamera, altså den her der hedder Anchor Point, det er den vi lige installeret. Det er en centrering af forskellige ting, som man vil arbejde med, og så har vi nogle shape, forskellige rektangel, trekant, og så kommer der de forskellige menuer. Det vil I selv lege lidt med det, og så se hvordan tingene det vil fungere. Okay. På venstre side her, der hedder projekt, og det er sådan set det, hvor vi importerer al vores resource, ikke, af den projekt. Der kan være PNG, JPG, det kan være Movie, det kan være Illustrator fil, det kan være Photoshop fil, ikke? Og der ligger alle de her ting, man arbejder med i den opgave, det ligger inde i den her projektfil. Og det er som sagt, det er altid godt at lide og navngive tingene og have lidt mere struktur, fordi jeg har prøvet mange gange, når jeg arbejder med et projekt, så lige pludselig kan jeg ikke finde ud af det. Og lave det i mapper og lave det lige nøjagtigt det, som man arbejder i Photoshop. Ikke? Så har vi hernede i den her composition, det er faktisk det er alt hvad der foregår. Hvis jeg klikker lige her i den her icon, det hedder create new composition, når jeg gør det, så vil der dukke sådan en op. Og det her, det er faktisk, når jeg klikker på den her, der hedder preset, så kan jeg se alle de her formater, som alle programmer inden for vores branche, inden for animationsbranche, de har samme højde og længde og forskellige tv-skærme, ikke? Så deroppe, hvordan er projektet der er bygget på, så vil du altid bygge din After Effects også på, ikke? Så i det tilfælde, jeg går herind, og så vælger jeg den, der hedder HD TV 1080.
Ikke? Og så her så vil jeg lige fortælle noget. Her man kan se højde og længde på det. Ikke? Og her man kan se hvad antal frame rate på den. Og så hernede i bunden, man kan altid sætte en start eller en slut og længde på den composition. Og det starter vi lige med, at for eksempel her, når man starter 00, det er millisekund, eller frames, ikke? Og her er sekunder, minutter og timer. Ikke? Så i det tilfælde, ikke? Hvis jeg vælger at sige, jamen, jeg vil have 10 sekunder, så kan jeg gå ind og bare ændre 3-tal til 1-tal, og så har jeg fået 10 sekunders timeline. Ikke? Og min composition er kommet herop. Ikke? Hvis jeg skal importere noget, jeg har 2 muligheder at gøre det på. Altså nu, jeg har oprettet min composition, men jeg har en mulighed for at gå i file, import, og så kan jeg import de forskellige ting, som jeg vil ønske at have. Ikke? Og det er mange ting, du kan importere. Ikke? Den anden måde at gøre det på, det er dobbeltklik, det er den nemmeste måde. Så åbner composition, altså den, hvor man skal finde sine filer fra. Ikke? Og når man eksempelvis, jeg kan lige klikke på, ja, på en eller anden ting, jeg tror jeg har en billede et eller andet sted, jo, så kan jeg lige tage sådan en for eksempel, ikke? Jeg ved godt, det er chokolade, men det er ikke noget, I skal være sulten over her. Så kan jeg tage den, og så trække den lige til min composition, ikke? Med størrelse, man kan altid heroppe i toppen læse, hvad er størrelse resource, man arbejder med. Og det er faktisk sådan set, det ser man altid, hvad man importerer, så kan man altid være data på selve den resource, man arbejder med. Så jeg kan se, at min billede er større end det. Men det kommer vi lidt senere hen, hvordan man kan skale det ned og op, og sådan nogle ting, og bevæge det rundt. Så har jeg givet jer lige en forsmag på, hvordan man kan importere, men det kommer vi videre med. Okay. Så lige så snart her, jeg gør, når jeg importerer det her, så vil der komme sådan en ny lag. Og den lag, det foregår faktisk ligesom After Effects. Så hver gang jeg vil have en ny lag på, så i det tilfælde jeg siger, at jeg vil have den her. Ikke? Så lægger den lige, jeg tror det er det samme. Okay, den brugte lige flere billeder. Jeg laver en ny solid. Det er lidt bedre. Okay. Altså nu har jeg lavet det her bedt og lavet en ny solid. Det er bare en layer, ikke? Hvor man kan også bruge det til masser af ting. Og det kan man også lidt senere på, hvad skal man bruge sådan en solid layer til. Men her, det er sådan set det, som jeg vil fortælle om lagring på After Effects. Det foregår faktisk lige nøjagtigt sammen After Effects. Jeg mener sammen Photoshop. Det der kommer først, det er det der front, det der kommer bærst, det er det bærste. Ikke? Så hvis jeg vil have den her, det skal være bærst, så kan jeg gøre det sådan. Ja, så laver jeg. Så sådan foregår der, hvordan altså strukturmæssigt på tingene. Og læg mærke til, altså hver gang du importerer noget, så bliver du importeret med den navn, du har navngivet ressourcer på, eller hvis du skal begynde at arbejde nogle filer fra After Effects, så vil du blive navngivet efter, for eksempel ligesom den solid, dark grade solid. Ja. Så den for nu er det på en måde, men hvis man skal ændre navne på tingene og sådan noget, det er enten man højre museklik, rename, og så kalder den bare det for eksempel BG, background, eller nogle gange så kan man lige klikke en enter, klik lige oven på ladet, og så klikker du enter, så kan du gå ind og ændre navn på tingene. Ikke? Og det smarteste ved at After Effects, så laver den bare en ny mappe. Det vil have helst det her struktur. Ikke? Fordi så er det lidt nemmere at finde tingene på. Så har han bare lavet en solid folder. Ikke? Så kan du se, alting er foregår her. Men her er sådan set den navngiven, du har givet det her, det har ikke ændret noget som helst her. Ikke? Og det nogle gange, så vil det også opstå de her problemer med. Så er det vel helst, når du navngiver tingene, så gør det lige under projektmappen. Ikke? Så hvis jeg kalder den her rename, kald den BG1,
så vil den altid automatisk hedde BG1. Ikke? Og det er sådan set det. Nu har vi talt lidt om projektmappen, og vi fortalt lidt om, hvordan de forskellige lag, man kan sortere, og hvad der er front og hvad der er bagerst. Og så her vil jeg gå ind og fortælle lidt noget om, for eksempel den her icon. Det er hver gang du i After Effects, du kan altid create en ny composition. Ikke? Det vil jeg lige komme og fortælle noget andet om, lidt senere om, hvordan man kan gøre det. Ikke? Og så her, man kan altid create en folder. Så hvis jeg vil have noget, der hedder PNG, ikke? Nu ligger den under Solid, den skal jeg ikke lige have, så kan jeg lige flytte den, ligesom jeg kan gøre i After Effects, eller mener Photoshop. Så kan jeg flytte filerne, det som jeg har lyst til. Ikke? Så nu har jeg lidt mere struktur over tingene. Ja, og så, jamen, det kommer vi lige lidt senere med en opgave med den her ting. Man kan altid delete, og det er sådan set, sådan foregår der i den projektmap. Ikke? Når vi taler for eksempel om composition, jeg hider lige det her ting, ikke? Så måske jeg kan lige bruge en grå baggrund. Her, man kan se her, man kan zoome ind og out på de forskellige ting. Hvis i nogle tilfælde, så sidder man langt væk fra composition, så kan man altid gå ind herind og sige fade up to 100%. Nogle gange så laver man den composition vinduet større, så vil den gøre det automatisk, men nogle gange så vil den gøre det så lille. Den vil finde ud af det selv. Men i det tilfælde du er på standard, og du har scrollet frem og tilbage, så kan du altid gå tilbage og sige fade up til 100%. Her har vi også i denne vindue, det er sådan en lille icon, og den icon der hedder, det er forskellige ting, det kan hjælpe os lige med at holde os inde i composition. Nogle gange når vi animerer nogle ting, så er teksten, så vil det ikke ramme kanten eller sådan noget. Så er det lidt rart, for eksempel noget der hedder title og action view. Når man klikker på det, så får man sådan en action view, hvor det sådan mest, område at ramme ind tingene på. Fordi når man på tv, vi har forskellige størrelser tv derhjemme, og tv den kan selv finde ud af, den læser data fra den video du har, eller det, så vil den zoome den i de forskellige størrelser, eller forskellige view den har. Ikke? Så det er lidt rart, når man laver en animation, holde sig inden for den her action script. Men man kan godt animere ind og out på tingene, ikke? Det vil ikke være noget problem. Ikke? Men når man skal have også en serie, han skal læse det ordentligt, så skal den også placeres på den rigtige måde. Og så har vi nogle andre ting her. For eksempel gradient. Hvis i det tilfælde man skal lige lave noget, sådan justere tingene efter et eller andet gradient, ikke? Så kan man også gøre det. Ja. Man kan altid slå det fra. Og I kan selv lege lidt med det. Ikke? Her har vi time. Her har vi også nogle forskellige elementer. Det vil I lige senere komme på. Ikke? Her har vi noget, der er også meget vigtigt. Og det der foregår, at når man renderer altid en After Effects, det er altid, den vil bruge masser af RAM. Det er derfor, det er meget vigtigt, når man arbejder med After Effects, lad være med at åbne nogle andre programmer. Hverken spil, eller hvad som helst. Ikke? Helst arbejde kun med After Effects, ikke? Når I er i gang med at rendere og sådan noget. Lad være med at åbne nogle andre programmer, ellers så crasher det. Og så har I mistet jeres job, hvis I har gemt det. Ikke? Så her er det vigtige del af, at når man laver en rendering, den kan køre på fuld rendering, altså fuld kvalitet af billedet, og så helt over til kvart del af kvalitet. Er det forkert? Nej. Okay, alle de her ting, det er meget vigtigt at forstå, fordi ellers så kommer I lige til stykket, at hvordan gør jeg det. Jeg vil lige gennemgå det, og så lægger det bare en video i YouTube, så kan jeg altid gå igennem det. Ikke? Så har vi den, der hedder Active Camera. Active Camera, det kan man bruge i, den har lige nøjagtigt, ligesom andre animationprogrammer, front, top, view, side og sådan nogle ting. Men det er noget, der hedder Custom View. Custom View, det er, man bruger det også til 3D. Det vil jeg komme senere på. Jeg vil ikke gå ind på det og fortælle det nu, fordi vi skal lige arbejde med noget 3D, så kan vi se, hvordan tingene hænger sammen. Og så har vi også View. Så kan man tage kameraet i forskellige vinkler, man har også, når man vælger.
Det her, det vil jeg ikke gå igennem, fordi man bruger det ikke så tit. Ikke? Så nu her kan I se, hver gang jeg laver en ny lag, så vil den hoppe ind i min timeline. Og det er det her min timeline. Ikke? Og her er nogle gange i det tilfælde, hvis man skal arbejde med, sige, jamen, jeg vil ikke have 10 sekunder. Jeg vil have kun 5 sekunder. Ikke? Så kan man gå herinde i den her timeline her, og så sige, jamen okay, lad mig sige, jeg skal have kun 5 sekunder. Så rykker jeg bare min timeline lige til 5 sekunder. Og så vil jeg lige gøre den lidt mindre min animation. Så kan I se her i hjørnet, så kan jeg trække den. Lige så tæt til jeg kan. Og så højre muskelig over den, og så trim to work area. Så har han trim den i forhold til det, som jeg ønsker. Ikke? Og så renderer den kun i de her 5 sekunder. Går vi lige tilbage. Så her, så vil jeg lige fortælle, nu kan I se, at den er stadigvæk under 5 sekunder. Men faktisk, jeg har lavet Ctrl Z. Jeg har gået tilbage til, hvordan jeg var i forvejen. Men her I kan se oppe i toppen, der findes også sådan en, hvor man kan scrolle frem og tilbage. Gør det, hvor man kan se hele tidslinje. Eller man kan gå ind så dybt man har lyst til. Ikke? Og man har også en icon her nede i bunden. Man kan også zoome ind og out i tingene. Ikke? Så kommer vi lige til højre siden. Højre siden, det er den her, hvor der står info. Lige så snart jeg kører med musen, så kan I se oppe i hjørnet, så står der alle de forskellige ting. I det tilfælde, du vil vide, hvor ligger den her punkt i den her, så kan du altid læse X og Y. Ikke? Nu ligger den i samme ens farve, men hvis jeg har forskellige farver, så vil den læse de forskellige farver. Det er måske, hvis jeg slår min image til. Ikke? Jeg kan lige gå over. Det var den. Så kan du se, så begynder jeg at ændre farven i den her icon, lille icon. Ikke? Tobias, sæt dig her, tak. Og så har vi her også en link, sådan en vindue med lyd. Og så har vi den her, hvor den er også meget vigtig, den her, der hedder, altså, hvor man skal, play animation eller sådan nogle ting. Men jeg vil helst gå ind i den her altså mode på After Effects, og kan jeg gå ind og klikke på preview, så kan jeg få lidt mere informationer om min rendering. Ikke? Når jeg renderer, så trykker jeg bare play, og så vil den selv finde ud af det. Hvis jeg trykker play nu, så vil den nu tænke, så kan man se nede her i bunden, der er sådan en grøn linje, ikke? Den gang lige med indlæst data, og lige så snart den indlæser data, så begynder den bare at spille, ikke? Og det vil ikke være noget problem. Men i den nyeste opdatering af After Effects, nu faktisk man kan begynde at også sætte nogle effekter på tingene, ikke? Imens den renderer. Ikke? Nogle gange, så hvis det ikke er så tungt plugin du putter i på og sådan noget, så vil den ikke crash. Ikke? Og nogle gange, man vil helst lige være lidt forsigtig med det. Ellers så skal man gemme det, før man renderer og sådan noget. Ikke? Man har også stadigvæk nogle forskellige elementer her, man kan også arbejde med. Det vil jeg ikke gå så meget ind i. Og så har vi det en af de vigtige ting, det er den, der hedder det her effekter og preset. Og det er faktisk alt, hvad der foregår af plugin, der bliver både intern, ekstern installeret ind i After Effects. Så kan man finde det lige her i den her menu. Ikke? Og det er rigtig mange. Der er rigtig mange. Ellers så skal man gå under effekt, og så kan man finde under de forskellige elementer man har vælger den plugin. Ikke? Så sådan set det sidste ting, aligning af de forskellige ting, hvis man er stor tekst, eller man skal align nogle ting, så foregår det bare også med at select object, og så align den efter det man ønsker. Findes den ikke der, så kan man altid gå ind over Windows, og så finde alle de her default options property, så kan man klikke og finde det man ønsker her. Det ligger lige her. Lige her. Ikke? Så har vi en af de vigtige ting også. Der er mange vigtige ting i After Effects. Og det er det adskiller sig væk fra nu. After Effects har text tools. Altså man kan godt skrive det man har lyst til. Ikke? Og animere det her tekst.
det vil vi også komme lidt senere med en opgave med at arbejde med. Ja. Så det er i hvert fald også, så har man også lidt lige nøjagtigt ligesom After Effects. Det meste af de her ting, der sker i After Effects, Illustrator, Photoshop og sådan, de har næsten det samme navngivende menuer i næsten alle programmer. Nogle gange så hedder det noget andet, men de kan have samme funktion. Okay? Det er sådan set det er intro over After Effects, og det jeg håber jeg har gjort det grundigt nok. Men med tiden, når man arbejder med After Effects, så vil man stille og roligt lære tingene op. Ja, der er mange måder på, der er måske 3 eller 4 måder, man kan arbejde med After Effects på. Ikke? Men når I får erfaring med det, så vil det gå tingene hurtigt. Ikke? Så det er i hvert fald intro. Det er ligesom sidste gang, 25 minutter.